Jeg hedder Morten, og jeg er til daglig præst i Betania Kirkecenter i Blåhøj. Og jeg stod sådan lige og tænkte lidt på, at der står i Bibelen her, at hvor to eller tre er forsamlet, der er Jesus midt iblandt jer. Og jeg kom til at tænke på, at der burde egentlig stå i stedet for, hvor to eller tre forsamlet er, der er en, der er i familie med en fra Blåhøj. Fordi at jeg har styr på, at Toms familie er repræsenteret i Blåhøj i kraft af Sus og Dennis. Men nu fik jeg at vide her, at Per og Miriam, at Pers søster er gift med, hvordan var det? Lisbeths storebror. Er det ikke fantastisk? Jo. Så på en eller anden måde, så synes jeg, vi er familie med hinanden. Er det ikke fantastisk? Hvorfor siger jeg nu det her? Det er fordi, at i dag der skal vi lytte til Roy, som kommer fra Færøerne. Og der er noget, de beskæftiger sig med op på Færøerne, så er det, hvem er i familie med hinanden, og hvem kommer hver, hvor, og hvem bor hvor. Roy, han leder en menighed op på Færøerne, som har nogenlunde samme størrelse som Pinsekirken her i Skjern. Og det har han gjort i et par år efterhånden. Og jeg har været sammen med Roy her de sidste par dage og fået lov til at få et indblik i hans historie, som egentlig er en fantastisk historie, som både handler om det her med, at Gud han er med, selvom det stormer, som Tom han sagde her. Jeg har lært Roy at kende som en mand, der lytter efter Guds ånd. Nu fik vi lige at vide, at Christoffer han fortalte, at Jesus han sidder oppe i himlen. Men heldigvis har han efterladt Guds ånd her. Og der ved jeg, at Roy han har meget stor fokus på at lytte efter, hvad er, Gud siger igennem sin ånd. Og jeg fik sådan lige en bekræftelse her fra morgenen af, fordi at, jeg tror ikke, at Tom han er klar over det. Men det skrift, som Tom han delte her fra morgenstunden af, det hænger fuldstændig sammen med det, som der er lagt på Roys hjerte her i dag. Så det giver mig sådan en tro på, okay, Gud han vil ved sin ånd sige noget til os den her formiddag. Så jeg håber, I tager godt imod Roy og lytter efter, hvad han siger, og giver Gud lov til at tale til jeres hjerte den her formiddag. Så tak fordi du vil bruge tiden her i dag, Roy. Det siger jeg. For det. Ja, det siger Tom også. Tak, Tom. Og så var jeg lige ved at sige, så slipper jeg for at skulle sige. Nej, det passer ikke. Men jeg har glædet mig meget til at skulle høre dig her i dag. Så værsgo. Ja, tusind tak for, at jeg kan være her. Og det er en ære, at jeg kunne være blandt jer. Hvis jeg nogle gange mangler nogle ord, så er det for jer erfaring. Så I bærer over med mig, gør I ikke det? Alle nikker. Så, mit navn er Joe Norøy, men jeg bliver ikke kaldet Rob, men jeg bliver så vel kaldet Roy, fordi Morten har begyndt at finde ud, hvordan man skal udtale mit navn. Det plejer at tage lidt lang tid for folk at finde ud af det, så jeg kører bare med, at de kalder mig Roy. Som Morten siger, så har jeg været præst i en kirke i Klaksvig. Vi er omkring 40 mennesker der i den kirke med børn, så det er en livlig kirke, så det her, det elsker jeg. For det er den naturlige vækst i kirken. Børn er fantastiske, det er en velsignelse fra Gud. Og man skal ikke lade sig forstyrre børn, for det en gang var vi børn, og jeg var en gang et barn, og jeg var... Ja, jeg vil være deroppe et eller andet sted og spille på trommesæt. Noget, som færinger har, som I ikke har så meget af, det er bjerget. Ja, himmelbjerget. Himmelbakken. her til morgen, så har Gud lagt mig et budskab på hjertet. Det er godmorgen. og det er et budskab om bjerget. Jeg kommer til nok til at sige fjeld på et eller andet tidspunkt. Det er fordi jeg prøvede at overbevise Morten, at man skal sige fjeld på dansk, men det siger han, det fungerer bare ikke. Vi kalder det bjerg, og sådan er det bare. Færdigt. Men jeg kommer nok at falde i den fælde, så I må bære over mig. Altså fjeld, det er jo bjerg. Og et bjerg er et fjeld.
Tom begyndte med fjellet, som kan blive smadret, som bliver knust. Men jeg vil prædike om i dag det fjeld, som ikke kan knuses. Og det er Guds fjeld. Og jeg kommer snakke om bjerge. Hør, jeg kommer at falde i det her bjerge hele tiden. Ja, fjeld. Er fjeld i Bibelen. På Færøerne er bjerge noget særligt. Og vi elsker bjerge som børn. Det er noget stort med bjerge. Det er udfordrende. Det er smukt. Og som børn, så plejer det vi, også som unge, og ikke så meget længere, fordi den her er vokset lidt for meget. Der plejede vi at gå op på disse fjelle. Og det var udfordrende, det var spændende. Og det krævede noget at komme op på fjellet, fordi at nogle gange så skulle man klatre, og nogle gange så gjorde det ondt også at komme på fjellet. Men det var en belønning at komme på fjelltoppen. Og det er lige det, som drev os op på fjellet. Den belønning at komme op på fjelltoppen. Og belønningen, som vi fik, var først det her, yes, vi klarede den, yes. Men så var det andet, så var det udsigten. Det er så smukt, når du står helt deroppe. Det virker som, du er tættere på himlen. Og så bare udsigten også, som har været på Færøerne, når man I kender fjellene. Når så man kommer på en fjeldtop, så ser du ud over øerne, og du ser de andre byer og bygder. Og det er noget specielt med det. Og det er en herlighed over det. Og så er det noget andet, som også er specielt. Det er freden. Den fred, som er på en fjeldtop. Det er ligesom som om Gud er lidt nærmere. Har I nogensinde oplevet, at Gud er lidt nærmere? At det er ligesom Gud er lidt tættere på? Det er det, som Bibelen kalder, at man kommer op på fjeldtoppen. Fordi at Gud kalder ud over verden, han kalder ud over os endnu, kom op til mig, kom op til mit bjerg. Fordi jeg ønsker at have en relation til dig. Gud ønsker at have en relation til os. Han ønsker at have relation til dig personligt. Og da Gud skabte verden, så læser vi om i de første kapitler i Bibelen om Eden. Og det som er med Eden, det er et meget sandt sted faktisk. Det har gjort mange undersøgelser, hvorhen det er hen. Og de har fundet lidt ud af det, ud fra Bibelen, hvor det er hen. Og Bibelen selv snakker lidt om, hvor Eden ligger. I Esajas 28 læser vi, det var i Eden, i Guds have, du var på det hellige Gudebjerg. Du vandrede blandt flunkende sten. Han snakker om mennesket, hvor mennesket begyndte. Det begyndte på at leve på det hellige bjerg. Og hvis man ser nærmere ind i Bibelen, og specielt de fire år, eller floder, som løber ud fra Eden, så viser det os også, at Eden ligger på højde. Fordi arkeologer er kommet til, at de fire floder i Bibelen, Pison og Gihon og Tigris og Efrat, de kommer fra den samme kilde. Og den kilde er Eden. Og de har fundet stedet, hvor Eden ligger også, ikke 100%, men nogenlunde. Og det er med Armenia, og det er nede med Sorthavet. Det er omkring, og det som er interessant, er det, at det ligger op på en højde. Og Eden var kilden til livet.
omkring Eden, den daværende verden. Der var Eden livet. Gudbjerget var livet. Og det viser os, at op på bjerget, foran Guds åsyn, det er, hvor vi får liv. Derfor er det så vigtigt for os at vandre op på fjellet. At vandre op til, hvor Gud er, fordi han venter på os at komme derhen. Og det er der, hvor vi får liv. Og det er også en af grunderne til, at vand bliver brugt så meget som frelse i Bibelen. Det ved vi godt. Hvis vi læser om Jesus, han snakker om, han er livets vand. Han er vandet til liv. Han siger, den som tørster, kom til mig. Og hvis I drikker, så skal I få evigt liv, og I skal aldrig blive tørstige igen. Aldrig blive tørstige igen. Det er igen Eden og vandet bliver knyttet sammen til liv. Liv, kære venner. Og det, som de også peger på, er, at liv kun kan fås fra Gud. Det er det eneste sted, hvor vi kan få liv fra. Du tænker måske, jamen, jeg har et liv. Hvorfor siger du, at er det kun der, du kan få liv? Hør her. Liv uden Jesus er ikke et liv. Det kan jeg vidne mig selv fra mit eget liv. Jeg har prøvet livet, venner. Jeg har været ude i livet. Jeg var stofmisbruger i 7 år. Og jeg har prøvet det, som kan prøves. Jeg har haft nok af penge. Jeg har haft nok af fest og ballade. Jeg har haft gode arbejde i mit liv. Og jeg har prøvet det hele. Jeg har prøvet det, som verden kalder er sjovt. Men det, som jeg fandt ud af, var, at det var kun tomhed at finde der. Det var kun tomhed. Men da jeg kom til Jesus, der fandt jeg liv. Der fandt jeg liv. Har du det liv? Har du den fred? Du tænker måske, jamen, hvorfor skal jeg det? Alt fungerer jo godt for mig. Alt er super for mig. Men ved hvad? Jeg udfordrer dig at prøve det her. Jeg udfordrer dig at prøve at søge Jesus. Du er måske ikke tilfreds med Gud. Du har måske oplevet mange ting i dit liv, som gør, at du har frastødt Jesus fra dig. Det kan være så mange forskellige ting. Det kan være seksuel misbrug. Det kan være, at du har gået i en menighed, en kirke, hvor du har oplevet, at Gud er en vred mand. Det kan være så mange forskellige ting. Nu går jeg lidt ud fra mit subject, det er typisk, men det gør ikke noget. Et af mine store problemer som barn og som ung mand, færgerne er et meget kristent land, så vi har hørt evangeliet fra det, vi var helt lille. Det har I nok også, specielt i det her område. Mit store problem var, at jeg så Gud som en vred abbe, det er farfar på færsk. En mand, som var vred på os. Som ikke ønskede os. Og han var så vred, at han dræbte sin egen søn, så jeg kunne blive frelst. Det kunne jeg slet ikke forstå. Og det, som det gjorde med mig, da jeg var 17 år,
at jeg sagde bare det, jeg klarer ikke at leve op til dig, Gud. Jeg klarer ikke at leve op til det, som menigheden siger, jeg skal leve op til. Jeg prøver og prøver, men jeg klarer det ikke. Og så havde jeg det her billede af, at Gud var vred på mig. At han ikke kunne lide mig. Og så gik jeg. Fordi jeg er jo sådan en person. Enten er jeg 100% der, eller er jeg 100% der. Og jeg gik 100% ud i livet, som vi kalder det. Og mange år, så var det alligevel, jeg kunne høre Guds røst. Og hver gang vi havde, hvad hedder det på dansk? After party, hvad hedder det? Ja, okay. After party. Så endte jeg op med mennesker, og vi snakkede om Jesus. Og de, hvor de endte op med mig, og hvor vi begyndte at snakke om Jesus. Hvor jeg endda ledte mennesker til frelse i en after party. Det var et andet, som hvor Gud bare forfølgte mig. Men jeg sagde Gud, jamen jeg er ikke værdig til det her liv. Det er noget, jeg har ikke en forståelse af det her. Hvorfor kan du bruge mig her, hvor jeg er så langt ude i verden, og mennesker bliver frelst i en afterparty? Så prøvede jeg at komme igen til Gud, men det samme, jeg mødte det samme. Den her vrede Gud. Den lovgivende Gud. Jesus forstår jeg. Han gav jo sit liv for os. Men faren. Han forstår jeg ikke. Men så begyndte Gud at vise mig på nogle undervisninger. Ud fra Rombrevet. Om hvem han er. At han elsker os. Han er dyb kærlighed for os. Han slog ikke sin søn. Han gav sin søn. For at frie os. For at frie dig. For at frie mig. Det er det, som Kristus gjorde på korset. Han kom for at frie os. Så det skulle kunne blive tilbage. Så det kunne, verden kunne blive oprettet, som den var i Eden. Da vi levede foran Guds åsyn, da Gud gik blandt os på de hellige bjerge. Gud skabte verden, og Gud sagde, at verden er god. Vi, kirken i mange år, har sagt, at verden er ånd. Altså det kosmiske, det som vi ser med øjnene. Nej, det er godt. Det er fantastisk. Gud sagde, at det er godt. Men han gav os en fri vilje. Og vi gik op imod hans vilje. Og i stedet for at tilbede Gud skarp og ånd, så begyndte vi at tilbede skabelsen. Og der blev vi kastet ud. Der blev vi kastet ud fra de hellige bjerge. Og vi blev gav op til os selv at leve. Og helvede, mennesker, kære venner. Råden til helvede er vores ego. Derfor oplever vi forfærdeligheder i dag. Derfor oplever du forfærdeligheder i dit liv. For i stedet for at Gud er på tronen i vores hjerter, så er egoet på tronen i vores hjerter. Og derfor oplever vi forfærdeligheden, som vi oplever i dag. Derfor oplever vi helvede i dag. Allerede nu. Mange folk snakker om helvede frem i tiden. Men det er en virkelighed her i dag. Og kære venner, jeg har prøvet at smage det. Hvad det er smerter. At føle sig forkastet. Og det var et af mine største problemer med Gud, er at den her vrede Gud, jeg følte mig forkastet. Jeg følte, at jeg var ikke god nok. Jeg følte, at jeg ikke var værdig. Jeg var ikke værdig. Men igennem det her budskab med Rombrevet, så begyndte Gud at fortælle mig, Røg, jeg elsker dig.
Jeg elsker dig, som du er. Det er ikke noget, som du skal fikse, for at jeg skal elske dig. Og det er det, som jeg siger til os her til os. Jeg elsker dig. Jeg elsker jer. Jeg sagde til Morten i forgårs, jeg ved ikke, hvad det er med mig og åbenbaringer på toiletter. Jeg gik på hjemme hos os, så jeg sagde, Gud, jeg forstår det ikke. Og jeg begyndte, at Gud sagde til mig, jeg har sagt mig, at jeg skulle citere Romerbrevet 8:1. Det er ingen fordømmelse, er det sådan på dansk? Det er ingen fordømmelse for dem, som er i Kristus Jesus. Og jeg forstod det ikke. Så jeg forstod det ikke. Men jeg gik i en uge og snakkede om det her. Værsgo, fortæl mig, hvad det betyder. Men den aften, der gik det fra hovedet ned til hjertet. Gud elsker mig. Og der begyndte min vandring op på fjellet. Der begyndte den forståelse af Kristus. Kristus har taget alle vores synder på os, på sig. Alle vores synder, alt det, som vi har gjort forkert. Jeg var en kristen, men jeg havde ikke forståelse af Guds kærlighed. Hvis jeg kan dele et med jer her nu. Det er meget mystisk. Okay? Er I klar på den? Det er ikke New Age, det er bare bibelsk, okay? jeg var i USA i 2 måneder. Her før i maj og juni. Og der havde jeg en oplevelse med Helligånden, hvor jeg pludselig fik et syn, hvor jeg står med en stor bro, og Helligånden siger mig, at kan du gå over den bro? Jeg vidste, at han udfordrede mig, fordi jeg har et meget lavt selv... hvad hedder det på dansk? Selvværd. Og selvtillid. Men jeg vidste, hvad Helligånden ønskede. Han ønskede, at jeg ikke skulle gå ind i det dårlige selvværd. Tillid. Han siger, at jeg sagde, ja, hvis du er med mig, så kan jeg. Godt, gå så, sagde han. Og jeg følte, hvor nervøs jeg var, da jeg skulle træde ud på broen. For det broen, det var en bro, som gik langt ud. Men det var ikke noget, som holdt broen op. Det var ingenting. Så det var som om du bare trækket ud på noget, som ikke ville holde. Men det holdt. Og så gik jeg. Og for hver skridt, jeg gik, så faldt en planke ned bag mig, med mig. Og så gik jeg over. Og da jeg kom på den anden side, så oplevede jeg, at 3 engle mødte mig der. Og den ene engle var kærlighed. Den ene kom med kærlighed, en kom med glæde, og den tredje kom med fred. Men for at gøre en kort, lang historiekort, at det er et langt synkort, så da de havde betjent mig, så pegede det hele ånden på et fjeld. Og så gå på fjellet, gå op på fjellet, eller bjerget. Jeg sagde, at jeg ville mixe de to. Og så begynder jeg en vandring derop. Det sker de forskellige ting på vejen op, som jeg skal ikke komme ind på detaljerne. Men pludselig, som jeg går op på det her bjerg, så hører jeg en mærkelig lyd. Det var så virkeligt. Det var som en... I kender det her, når man drømmer. Det, man ved ikke, om det er virkelighed eller ikke. Har I oplevet det? Ja, det er sådan, jeg oplevede det. Så hører jeg det her, den her mærkelige lyd. Så der kom tættere og tættere på, så lød den. Og så så jeg op. Så jeg en pil komme imod mig. Bum! Jeg greb den, pilen. Så sagde Helligånden, se på pilen. Så står det, ikke værdig. Ikke værdig står det på pilen. Så spørger Helligånden til mig, Roy,
er du værdig at komme op på det her bjerg? Så siger jeg, ja, det er jeg, for det siger dit ord. Så siger Helion, men det nemlig, Roy, du er værdig. Men ved du, hvor den her pil kommer fra, Roy, siger djævlen, Helion. Så siger jeg, ja, det læser jeg i Efeseren 6, hvor det kommer fra. Det kommer fra djævlen. Han skyder pile, og det er forskellige pile, som han skyder imod os. Den pil, som han har brugt mig i mit liv, er du er ikke værdig. Og kære ven, det er stadigvæk sådan for mig. Du ser måske på mig, og du siger, han har alt på plads. Han er sikker i sin sag. Men det er min største fiende i mit liv, at jeg føler mig ikke værdig. Men gennem Guds ord, så ved jeg, at jeg er værdig. Og det skal djævlen ikke komme stjæle fra mig. Da Gud siger noget, så er det sådan. Da Gud siger, han elsker os, så elsker os. Da Gud siger til dig, at han elsker dig, så elsker han dig. Du kan bilde dig ind, at han ikke elsker dig. Men skal fortælle det, hans ord siger, at han elsker dig. Og han vil, at du skal komme op på bjerget. Op til ham, hvor han er, fordi han længes efter at snakke med dig. Og bruge tid sammen med dig. Så gik jeg videre. Så sker det nogle andre ting. Vi har ikke tid til at gå ind på detaljerne her. Men jeg glemmer aldrig, da jeg kom på toppen. Jeg har aldrig oplevet faren før. Jeg så ham ikke. Men så bare en sådan stor brand op på fjellet. Og det som jeg oplevede var en så dyb kærlighed, som jeg aldrig har oplevet før. Og det var som Jeremia siger, det brændte helt ind på mit ben, den kærlighed. Og al frygt forsvandt, for frygt har også været en af mine største problemer. Og det var et af de ting, som jeg særligt mødte i USA, i TV, fordi jeg var alene i 10 dage. Og jeg skal sige jer, at jeg mødte frygt på en måde, hvor det manifesteres, hvor mine hår rejste sig op af frygt. Jeg var som et lille barn, som var bange. Men da jeg kom op på det her bjerg, og jeg oplevede den her dybe, dybe, dybe kærlighed, der gik alt bort. Og jeg hørte faderens røst, så han sagde, Roy, jeg elsker dig. Jeg hørte Guds røst sige, Roy, jeg længtes efter, at du kommer op på fjellet til mig. Og Roy, jeg længtes efter, at mennesker kommer op til bjerget for at møde mig. Kære venner, han længtes efter. Og da han talte, så kunne jeg også føle smerterne. Smerterne, som Gud enige træen går i, fordi at de længtes efter verden, at menneske kommer op til bjerget, kommer op til sig, til ham, til faren, og opleve hans kærlighed. Og bagefter, da det her slog den oplevelse, så bliver det total stillhed. Og det bliver bare som, når du har for lys, sollys ind i øjnene. Det bliver bare fuldstændig sådan hvidt. Og det var stillhed i et øjeblik. Så stoppede synet. Og jeg vågnede op, ligesom jeg vågnede op. Og jeg følte bare Gud sige mig, Roy, kald folk at komme op til bjerget. Kom op til bjerget for... Kære venner, kære kirke, Gud kalder jer at komme op på bjerget. Ikke komme med omskyldninger. Ikke sige, at jamen, jeg kan ikke.
Ikke sige, jamen, i går gjorde jeg det og det, eller i sidste uge, jeg er ikke værdig. Jo, du er værdig, fordi Gud siger, du er værdig. Gud siger, du er værdig. Da Moses gik op på fjellet, der tog han 70 ældste og nogle præster med sig. Men resten af folket kunne ikke komme op på bjerget. Fordi det var synd. Og det repræsenterer den adskillelse, som skete i Eden, hvor folket blev kastet ud fra det hellige bjerg. Men det, som vi læser i Hebræerbrevet 12, er noget andet. Nu er vi kommet til et andet fjeld. Et fjeld, som kan berøres. Et fjeld, som vi kan komme op på. Hvorfor kan vi nu komme op på fjellet igen? Fordi Kristus har dødt. Han har taget synden på sig. Alle dine fejl, alt det, som du har gjort forkert, alt det, som skiller os fra Gud, har Kristus taget på sig. Israel, kære venner, de var kaldt til at være et helligt bjerg. Jeg kommer ikke at gå ind på skriftstederne nu, for nu gik jeg så meget langt udenom. Så tager jeg det her hurtigt igen. Israel blev kaldt til at være det hellige fjeld. Fjellet, hvor lyset skulle lyse ud fra, så mennesker, så verden skulle komme op på det hellige fjeld. Og ved I, hvor templet er bygget? Det er bygget på et fjeld. Jerusalem, som I ved, det ligger på et fjeld, på en bakke, højt oppe. Og der byggede Gud sit tempel. Og meningen for templet i Gamle Testamentet var, at verden skulle komme op til templet og opleve Gud, at opleve Guds nærvær, at få forløsning og få tilgivelse. Men desværre, så gjorde templet noget andet. Templet adskilte verden fra Gud. I stedet for at være det sted, hvor verden kom til Gud, så blev det et sted, hvor verden blev adskilt fra Gud. Og det er det, som Jesus siger også, når han kommer ind i templet. Kan I huske, når han kommer ind i templet? Hvad har I gjort med templet? Ha? Hvordan siger han på dansk? Han har gjort det til... Ja, hvordan var det? Ja. Og en røverkugle, ja. Meningen med templet, siger han, er, at de var, at verden skulle komme til det oplevet. Men I har gjort noget helt andet med templet. Templet præsenterer vold og oprør, siger han til dem. Og han siger, jeg skal rive det her templet ned. Og jeg skal bygge et nyt tempel. Og det tempel skal være, hvor jeg hviler. Og hvor mennesker skal få frelse. Og hvor mennesker skal få fred. Hvad er det nye tempel? Jeg har ikke tid til at gå ind og tale jer. Hvad er det? Hvad siger Bibelen? Det er kirken. Vi er det nye tempel. Vi er det åndelige tempel. Vi er verdens lys. Er det ikke det, som Jesus siger i Matthæus 5? Han siger, I er verdens lys. I er stedet på bjerget, som skal lyse til verden og give verden håb. At give verden håb. Kære kirke, I er verdens håb. I er håbet for den her by. I er kaldet til at være et lys for den her by. Jamen, vi kan ikke. Jo, I kan, for I har fået kraft. Og det er Helligånden. Han hviler her. Og når vi flytter os, så flytter Helligånden sig også. Men står vi stille, så flytter Helligånden sig ikke. Helligånden arbejder sammen med os. Vi må flytte os. Vi må gå ud på gaderne. Vi må gå ud i verden og være lys. Vi er det levende tempel, som er mobilt. Vi kan flytte os. Det er forskellen med templet, som var i gamle, som det var stationært. Verden måtte komme til det. Men nu kan templet komme ud til verden. For du er en del af templet.
Er det ikke fantastisk? Ja. Og som jeg siger, bjerget repræsenterer Eden. Og Eden er sådan, verden skulle være. I Eden var det fred. I Eden var det liv. Og det, som Bibelen kalder shalom, den hellige fred, hvor det er harmoni mellem Gud og mennesket, og mennesket og verden. Den harmoni bærer vi nu i os. Og en gang så skal Kristus komme, og der skal han oprette det nye Eden, hvor igen alt skal være, som det var. Det begyndte med et fjeld, og det ender, at det nye Jerusalem skal komme ned, læser vi. Og vi læser om livets år, som render, eller løber, siger jeg nok, ud af tronen. Om bare 21 snakker om det hellige bjerg. Bjerget i Bibelen repræsenterer Guds liv. Bjerget repræsenterer Eden. At Gud ønsker, at det skal være, som det var i Eden. Og det kommer det også til. Men for at du skal være en del af Eden, kære ven, så må du vælge Jesus. Men I som tror, I er en del. Men vores opgave er at gå ud med budskabet om Eden, om Gud, om bjerget, om lyset, om vandet, om livet. Og det gør vi på forskellige måder, kære venner. Det er ikke kun med det, som vi snakker om, men det er også, hvordan vi arbejder. Hvis dit arbejde, hvis du gør dit arbejde for Gud, det er dit normale arbejde, så bliver det til din tilbedelse. Så bygger du et alter, hvor du er, og Guds kongerige åbenbarer sig, hvor du er. Og Guds kraft kan forløses, hvor du er. Det er ikke kun her, kære venner. Når vi bruger vores hænder for Guds rige, så bliver det til tilbedelse. Da du taster dit tal inden på i banken, og du begynder at gøre det for Gud, så begynder det, den tastaturlyd at blive til lovsang for Gud. Og Guds herlighed forløses. Skal jeg fortælle en historie, så skal jeg være færdig. Det er nok finde. I kender nok måske den her fabrik. Men de kom ind på fabrikken. Og de skulle se på fabrikken. De skulle måske holde møder der. Men Guds kraft var så kraftig over den her mand. At da de kommer ind i fabrikken, og det har været et stykke tid, så stopper arbejdet op. Fordi det sker noget. Guds ånd bliver forløst. Og det, som det sker med, er, at hele virksomheden stopper op. Og det bliver bøndemøde. Og medarbejderne begynder at blive frelste. Det er fordi, at det var en mand, som har fyldt Guds kraft, som vidste, hvem han var. Han gik ind i den her fabrik, og hele fabrikken blev frelst. Det er ikke noget, som kun sker i historien, venner. Det er noget, som sker også i dag. Og det er noget, som kan ske her i denne her kirke. Men det, som I skal gøre, det er at komme op på fjellet. Det er at komme op til kraftkilden, som er op på bjerget. Op til alteret, op til hvor Gud er. Og så skal I opleve en ny tid. Så skal I opleve en ny tid. Så skal I ikke bare huske gamle dage, men skal huske den dag, som I lever i nu, for I kan leve i vækkelse nu. I kan leve i, at Guds rige bryder frem her i dag, kære ven. Og det er det, som skal ske i Jesu navn. Skær en pinsekikker. Vær et lys. Vær et bjerg i den her by, som mennesker kan komme op på og opleve frelse, helbredelse, udfrielse og nyt liv. I kan det,
fordi I er Guds børn. I kan det, fordi I har Helligånden i jer. I kan det, fordi Helligånden, som han begyndte med at sige, Morten, hvor to eller tre er sammen, er han midt blandt os. Er det fantastisk? Så tak for, at jeg kunne dele det her budskab. Vi gik lidt ud af, hvad jeg tænkte, jeg skulle, men sådan er det bare. Og Guds velsignelse over jer. Og de unge drenge jeg ikke er, så fint nok. Jeg begyndte at prædike, da jeg var 14 år, så jeg prædikede i 3 år, før jeg faldt ud i verden. Vi oplevede, at mennesker blev frelst. Det kan gøre det samme, hvor gammel eller ung du er. Gud bruger os i alle aldre. I alle aldre. Og jeg bliver så rørt, da ham, den ældre mand, deler liv. For han deler visdom. Og det var en ældre mand på 80 år, som tog mig som 14-årig og ledte mig ind. Vi gik ind i hvert hus på øerne med evangeliet. Han var 75, da han begyndte med mig. Han tog, at Roy kan komme med. Det er fantastisk. Derfor elsker jeg at se søjler i kirken. For det er så vigtigt. Men ved du hvad? Tak for, at jeg kunne dele ordet. Og Guds velsignelse. Og jeg kan bare bede en bøn over jer. Er det okay, hvis vi rejser os? Og jeg ved ikke, om du er vant til et karismatisk møde. Det ved jeg ikke. Men jeg har lyst til bare helt stille og roligt at bede Guds kraft over jer. Måske du kender ikke Guds kraft. Måske du har været kristen i mange år, men du kender ikke det dybere liv i Helligånden. Måske du har aldrig oplevet Helligånden, men jeg ønsker at spørge dig, om du ikke vil være åben for det, mens jeg beder. Hvis det sker noget, halleluja. Hvis det ikke sker noget, halleluja. Okay? Altså, vi tager det stille og roligt. Det kristne liv, nogle gange så har vi karismatikere, vi gør altså lidt som lidt spooky. Men hvorfor skal det? Det skal bare være normalt. Ha? Jeg elsker, når det supernatural is natural. Når det overnaturlige er naturligt, det kommer bare. Og hvis det jo har smerte i kroppen, har ondt et eller andet sted, så fokuserer på det. Og så måske Gud sker en helbredelse. Er vi åben for det? Er det okay? Ja. Men jeg ønsker også bare for sine jer som kirke, at Guds kraft skal bare mere og mere komme over jer, og I skal se nye ting i Jesu navn. Far, så takker jeg for den her menighed, takker for den her mulighed, jeg fik at dele dit ord. Og far, jeg beder bare, at du vacciner den her menighed, far. Tak for det lys, som de er, far. Far, selvom de føler som, at det er et lille lys, far, men i mørket et lille lys, et stort lys. Det lille lys, som blev tændt, er det, som vokser til noget større. Og far, således ønsker jeg bare at bære din kraft over det her sted i Jesu navn. Din velsignelse, far, i Jesu navn. At det lille her lys skal række ud til hele skæren, far, i Jesu navn. Og hele det her område i Jesu navn, far. Far, jeg beder bare tro ind i den her menighed, i Jesu navn. Jeg beder tro ind i ledelsen, i Jesu navn. Jeg beder tro ind i folket i den her kirke, at de siger, vi kan, for du er ved vores side. Du bor i os. Jeg stopper lige her og beder nu, fordi jeg ønsker at dele det her. I 13 år gik det en missionær på færgerne. I 13 år. Det eneste, som han gjorde, han prædikede nogle gange, men han var ikke velkommen. Men han lagde hånden på børnene, som mødte Gud ved siden sig, og tro på Gud. Han snakkede norsk, tro på Gud. I dag er det brødremenigheden på færgerne, hvor jeg er opvokset. Det tæller 20% af befolkningen. I min by
tilhører, som er 5.000, tilhører 1.800 mennesker til den kirke. 1.800! Men han gik i 13 år som et lys. Det er tro. Og kære venner, hvis det betyder, at I skal gå 13 år til, så går I 13 år til. Okay? For I gør noget, I bygger, I lægger et fundament. Og så måske så vidner de om 100 år, det var en lille kirke, som gik, og det havde møder i 13 år. Og det har I haft det jo længere end det. Men nu er vi 20% af byen tilhører den kirke. Det er det, som det kalder vantro på, I tror. Nogle gange skal man bare gå og gå og arbejde og arbejde. Det er ikke altid nemt, nej. Men hvis Gud kalder os, så må vi gøre det. Amen. Far, så beder jeg bare også om de, som ikke kender den her dybe personlighed med Helligånden. Det har måske været i den her kirke i mange år. Men Gud, jeg beder om, at det skal ske noget nyt her til morges i Jesu navn. At det skal begynde at møde dig. At det skal møde dig, Helligånden. At du begynder at tale til den på en ny måde. At det skal få drømme. Det skal få syn i Jesu navn. Og det skal opleve at blive fyldt med kraft. Din kraft. Nu i Jesu navn. Nu. Og far, hvis det er nogen, som er syg, så beder jeg om helbredelse i Jesu navn. Er det nogen, som er syg her, så beder jeg helbredelse ind i deres læm. Nu i Jesu navn. I Jesu navn. Og så far, så beder jeg bare for dem, som ikke kender dig, som kærlighed. Som har et mindre værd. Far, i Jesu navn. At de skal opleve din kærlighed, far. I Jesu navn. At de skal opleve, at du elsker dem. Gud elsker dig. Gud elsker dig. Han ønsker, at du skal tjene i hans rige. Han kalder dig til at være en søjle i Guds rige. Han kalder dig til at være en forkynder i Guds rige. Du har måske ikke en forståelse af det, men du kommer til at få en forståelse af det. Du skal komme og høre Guds røst. Måske du ikke ønsker det, du ikke har lyst til det, men det viser sig så, at når Gud har et kald over dit liv, så finder han en vej. Han finder en vej med mig. Selvom jeg ikke ønsker det altid. Han finder en vej også for dig. At gå i tjeneste. Du ved. Jeg snakker til en bestemt person, og han ved, hvem jeg snakker til. Han ønsker at bruge dig. Halleluja. Halleluja. Ha? Halleluja. Ha? Jeg ved, hvad jeg prøver ordentligt at styre mig selv, så jeg ikke, du ved. Morten sagde, røg, nu opfører du dig ordentligt, du ved. Du tager det roligt. Ikke det der dumme, du ved. Ha? Nej, det har han ikke sagt. Yes! Yeah! Kære venner, come on, let's have faith. Lad os flytte os frem i Jesu navn. Så takker jeg for, at jeg kunne være her. Og Guds velsignelse.